2. Peace everybody. Nej, stop nu. Okay. Jeg har ikke spist, du har bare lige knækket den. Peace everybody. Vi laver en konkurrence. Jeg vinder. Mens vi chiller om hvem der kan æde de her hurtigt. Og jeg vinder. Fordi vi fucking keder os, ikke? Og jeg vinder. Så er Sønne. Færdig. Nej, jeg er færdig. Det er ikke færdig, jeg vil gøre så. Okay, nu tager vi den næste. Så er du klar? Det kommer op igen. Hey, det tæller ikke, det skal være tykket. Jeg vandt. Hvad? Den skal være tykket jo. Hvorfor det? Du må ikke sluge den tårn. Hvorfor ikke det? Det er jo unfair. Så nu tager vi næste. Er du klar? Jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. 3, Jeg er ikke klar. Okay. 3, 2, 1. Du har snydt! Du har snydt! Du kan ikke gøre det så hurtigt, jo! Nej, men jeg er sned! Jeg er sned, jeg kunne ikke gøre det så hurtigt! Det er fordi jeg er ikke snyd, og snydere, de taber. Det er løgn. Jo. Taber. For du spiser aber. Jeg vil have vundet. Det er det, Diana og jeg, vi laver, når vi chiller. Ja. Morgen.